Klokken er 10, og jeg er på vej i skoven. Normalt plejer jeg at tage afsted tidlig morgen eller til aften, indtil solnedgangen. Men vi er ved at være hen på det tidspunkt i bukkejagten, hvor rådyrene ikke er så aktive, som de var lige i starten. I starten af bukkejagten fra den 16. maj, og måske de første 14 dage frem, der har bukkene meget aktive. De jager roerne, og de er i konkurrence med hinanden om revirerne. Det er i hvert fald mit indtryk. Der er rigtig meget aktivitet tit på det tidspunkt. Nu er det begyndt at stille af. Så det vil sige, at rådyrene de er aktive i nogle relativt korte vinduer, og de måske er op og gå i 5, 10, 15 minutter ad gangen, og så lægger de sig igen. Og sådan et vindue, det kan man lige så godt ramme her midt på dagen, som du kan om morgenen eller om aftenen. Og lige i dag, der har jeg ikke mulighed for at komme afsted om aftenen, og i øvrigt heller ikke de næste par dage. Til gengæld så var der lige et hul nu her midt på dagen, og det har jeg tænkt mig at udnytte. Så nu må vi se, om det kaster noget af sig. Om ikke andet, så giver det i hvert fald et par timer ude i skoven med ro til hjernen, og det er nogle gange også det vigtigste. Lidt i tvivl om det er det rigtige sted, jeg har valgt i dag. Godt med vind og tordenby på vej hen. Men ja, nogle gange så må man jo bare stole på heldet. Shit, det er møg der. Men hvis det klarer op, og det kun er en by, så vil jeg håbe, at det skal ud at tørre. De der sådan smådyr.
timer i skoven, og nu er min batteri i hvert fald lavet godt op igen. Der var ingen buk i dag. Til gengæld så var der masser af dårvildt og en ræv helt tæt på. Utroligt, at den ikke ser mig, når jeg sidder der i marken. Jeg trak på den, bare for at se, om det kunne lade sig gøre. Det kunne det. Den var inde på 20 meter. Nu må vi jo desværre ikke regulere ræve på nu. Så. Men en fin formiddag, og synes jeg lidt typisk, at de kommer ud efter sådan en regnby der. Det er jo både ræve og dårvildt, og de vil bare ud og tørre. De vil bare ud og have noget sol. De er ikke så meget anderledes end os, hvad det angår.